Sådan der. Okay. Første plakat til til propaganda. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, men jeg synes, det er meget sjovt. Så. Amazing. Der står bare de flyvende amigos. Så forventer de bare sådan noget af ham der fra Labrador. Fucking nederen. Jeg er ikke kendt nok. Altså, jeg tror ligesom, der er flere, der har set det der Labrador i en anden film, der lavede for 2 år siden. Altså. Jeg skal sgu da bare sidde inde i bilen og filme. Jeg bliver ikke betalt for det her. Den er i hvert fald af. Gode beslutninger. Glæde, energi. Det ved jeg ikke, jeg har aldrig set en nærdværg. Jeg tror, jeg har set en... Har du aldrig set en nærdværg før? Har du set en dværgbaby? Ja. Er det bare normale babyer? Nej, det er helt normalt. Ekstra små babyer? Det er helt normalt. Det er bare helt normale babyer. Så når de bliver store, så bliver de aldrig større end anden klasse. De stopper. Du er eksperten. Yes. Så nogle af dem, deres hoved det bliver ved med at vokse. Det er virkelig uheldigt. Det er virkelig uheldigt at have elefantitis i sin bare i nogle af sine lemmer, når man er dværg. Hvad er elefantitis? Sådan en sygdom, så dine lemmer de vokser ekstraordinært. Fucking trafik over det hele. Let's walk away. Skriv til dem, der står bag color bag. Skriv dem, der står bag. For der er ikke noget galt i at være grim. Der er noget galt i at være grim. Ja, virkelig. Det er ikke det indre, men det ydre, der tæller. Er det ikke det? Når I ser sådan en grim person, så mister man bare totalt appetitten. Jeg kender det med handicappet. Og gamle mennesker havde også fucking meget. Hvad fanden sviner det? Film det der. Jeg skal derom. Man må kun klippe på det grønne. Nå. Er det på det gule til eller sådan noget? I hader kineser. Er den ikke udløbet, den der? Jo, det tror jeg. Det tror jeg, den er. Det er ret til. Det her, det er verdens bedste dag. Ja. Skal vi ikke lige stå og have en freestyle rap battle? Yeah! Nu er det dig, der skal rappe, Michael. Jeg vil lige med at ringe og tjene masser af stakater, men mit liv er sådan, at jeg går rundt og hænger Amigo-plakater. Okay, mit navn er Mathias. Ved du hvad, jeg kan ikke finde på noget, der rimer med Mathias. Jeg kendte en, der fik papercut på ost. Er I godt klar over, at jeg går glip af kyloppesteg? Det har været en dårlig dag. Det er selv bare ham. Det er jo kun en plakat, gør det på. Oh my god, så blink dog! Så står man og kører mega langt. Hvad er det for en radiokanal, vi hører? 88.2. Shout out! Du bliver nødt til at køre mig hjem. Ja, det gør Skal vi lave sådan et edit med musik?